Okay, så er vi tilbage forhåbentlig. I et stykke. Det du hoppede derned. Wakka. Hoppede du derned. Og hvad glor du på? Hvem? Tak. Jeg glor den bare lige. Siger sådan, så kigger den bare lige. Hvad var det, der lå på den tomme plads? På den tomme plads? Lige der nede under benen. Det var pil. Ej, jo, pil. Jeg kan ikke huske, hvad det var, der lå. Det er fordi, jeg har taget dem. Ja, nu er der nogle flere. Lad os se. Den der, Den der. Sådan. En nice ny stak af fakler. Så nu har jeg noget lys igen. Hvorfor kan man ikke bare lige slå en person med dem, så bruger man en fakler, så går der ild i personen? Ikke? Bare lige BØØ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 Ø
sindssyge mod her på. Bare grund af fakler bare død. Vil det ikke være ondt? Jo, og der er to, der er kun to græskar. Det er der vel ikke mere? Nej, der var. Jeg skulle lige teste dig. Skal vi ikke snart have lavet det der uldhaløjse base færdigt? Færdigt er færdigt, det kan ikke bare lige blive færdigt. I er allerede et det hele, mand. Hvorfor går du der med til form? Hvem siger, jeg skal det? Det sagde jeg jo lige, du skulle. Okay, jeg skal bruge den til at stone. Brick. Nej, bare vi har masser af dem, mand. Det er jo helt sindssygt, hvor mange vi har. Ja, I skal købe lige ned nu derfra. Hvad glor du på? Hæ? Hvem glor på hvad? Hæ? Tak. Hvad så kæft? Hey, det var ikke så pænt. Det var foran, jeg snakkede til. Er du måske... Der. Er du måske et får? Lad os se en gang, hvad har vi her? Der er 6 af dem der. Ja, hvorfor laver jeg ikke bare falser? Til fakta. Op med den der. Ind med den der. Nå, fakta. Peter. Hey, hvad laver du op på den sten? Har vi ikke flere centimeter? Vi kan altid løbe, men det er ikke fordi vi mangler gunpowder. Vi har to stakke. Gunpowder næsten tre. Vi har været inde i business of killing creepers. Au. Jeg kan ikke ramme. Og jeg kan ikke komme op. Hej, så op med det her! Jeg skal ikke slå den, faktisk, så dør den ligesom ikke. Jo, efter 100 år. Jamen, så når den skal der skyde mig til døden først. Det ser jo til, at jeg vandt over spawneren. Ja. Jeg den til ikke at sidde der. Der er så meget, der er resten, der skal ordne sig. Hey, du skød glasblokken. Det burde altså være sådan, at hvis en pil rammer et stykke glas, så ryger den igennem, hvis den er hårdt nok. Ikke? Jo. Men de skal ikke bare skyde ved at kunne se igen. Fordi så er vi ikke sikre mere. Så kunne de bare plaffe os ned. Yep. Så jeg kommer lige om et øjeblik. Okay, så er jeg tilbage, og jeg er lige i gang med at lave nogle smooth blocks. Jeg gider godt lige flytte dig fra det, vi skal vise. Stop på den.
Ja. Nu er der ikke noget håndtag derinde mere, fordi... Jeg er så træt af, at jeg skulle derinde helt tiden, så... Så jeg kom til den nu, så jeg nu. Yep. Meget nemmere at komme til nu. Det skal vi derinde hele tiden. Den er lagt en man til den der, det følger bare samme ledning. De der sten skal også væk. Den der. Hvad med dem der ovenover her? Nej, de er... Det er trapper. Nå ja. Der er også en lige der ved sengen. Der er kastetter her. Hey! Så får vi dig. Du smadrede den! Ja. Der var ligesom noget der, du skulle. Det kunne jeg sagtens gøre, uden at smadre billedet. Nå ja. Nej, og det er lidt. Prøv at du. Det er også bare normalt. Ja, jeg tror, den kunne ikke holde i alt den tid. Men der var også et par blocks der, du skulle være. Den skal ikke sidde derovre i hjørnen. Den skal ikke sidde deroppe. Du er helt forkert på, hvor den skal sidde. Der og der, okay? Tryk ved siden af fakler. Jeg oplever det ikke. Det er væk. Jeg har det ikke. Har du dem? Jeg er to. Nu ligger de der i døren. Altså, skal de være hvis... Altså, på faklen. Jeg tror, det er nemmere, hvis jeg går ind til græskerne og gør det. De skal være bag faklen, så tryk bag ved faklen. Så virker det. Ja, stop! Det var det første billede, vi havde. Det var det første billede, vi fik derpå. Ja. Jeg skal der bag, vel? Og det der random stykke jord, der sidder der... Så har jeg ikke lyst til en. I den boks der, så det ikke. Lad os se, hvor er du henne? Begynder at blive lidt mere nice at se på, så er et random stykke jord deroppe i hjørnet. Har vi jo set det? Altså lagt mærke til random jord deroppe på fakten? Jeg har lige gjort det, men okay. Det var ligesom det, jeg lige sagde. Jeg var på vej ind til græskerne, så faldt jeg ned til æggene i stedet for. Øj. Så er noget dernede i landet, der ikke skal være dernede, og der skal være ud og sådan noget. Og så er der et random stykke jord lige der. Den skal simpelthen ikke være. Også det random stykke jord, der er her, falder så meget. Har du kigget ind ved græskerne? Der er så også jord. Der er jord, ja. Men de skal være der. Og jeg har ikke lyst til at gøre noget ved dem der, for der er rester. Jeg skal ikke til at pille ved alt det rester lige. Det var irriterende nok i forvejen, som det var. Jeg skulle have kompresset det ene der. Og det til at virke. Men det lykkedes. Og døren ser meget mere smooth ud. Det her udenfor vil jeg ikke. Phew. Åh, det er noget at springe i luften, mand. Men væk er den af det meste. Der var en creeper herude, så lukkede døren. Hold op med det der. Herude, der kan det være lige meget random, det ser ud. Næsten. Så kan I sidde sådan nogle random cobblestone der. Så er der den her om. Den her store blok af ko. Hvad med den? Den siger sgu da ikke pæn ud. Herom på den anden side herom, der har jeg over. Skal jeg bare hakke det nederste ned, eller det der op? Det er køerne. Jamen skal jeg hakke dem væk? Hvis du hakker nogle af køerne, der, der hakker dem, så er vi i hul ind til køerne. Nå ja. De skal være der. Kan du se det? Jeg vidste godt, det var køerne. Hvorfor spørger du så om at hakke ned væk? Nå, vi skal ind i huset. Så det var vel det for den her episode. Var det? Ja. Vi ses. Ja, jeg ligger med det.